Først vil jeg gerne definere det bestemte integrale. En funktion store f af x er en stamfunktion til lille f af x, hvis store f mærke af x er lille f af x. Det bestemte integrale er, når man integrerer en funktion i et bestemt interval. Det bestemte interval er f af x, eller det bestemte integrale er f af x i intervallet a, b, er defineret ved det bestemte integrale med øvre grænse b og nedre grænse a af f af x dx. Dette er også det samme som at skrive store f af x klamme med øvre grænse b og nedre grænse a. Endvidere ved vi, at det er det samme som at skrive store f til b minus store f til a. Samtidig ved vi, at det bestemte integrale altid vil angive et tal, der vil angive et areal, når f til x er positiv. Nu vil jeg gerne bevise konstantfaktorreglen. Konstantfaktorreglen er defineret ved sætningen det bestemte integrale med øvre grænse b og nedre grænse a af c gange f af x dx er det samme som at sige c gange det bestemte integrale med øvre grænse b og nedre grænse a af fx dx. Jeg tager udgangspunkt i venstre side af sætningen og sætter ned på en linje for sig selv. Dermed kommer stykket til at se således ud. Det bestemte integrale med øvre grænse b og nedre grænse a er c gange f af x dx. Da vi for vores definition af det bestemte integrale ved, at det bestemte integrale med øvre grænse b og nedre grænse a af fx dx er det samme som at sige store f af x i klamme med øvre grænse b og nedre grænse a. Her kan vi erstatte dette udtryk med det udtryk, vi har stående i vores sætning herover. Derfor kommer der til at stå c gange store f af x i klamme med øvre grænse b og nedre grænse a. Endvidere ved vi fra vores definition af det bestemte integrale, at store f af x i klamme med øvre grænse b og nedre grænse a er det samme som at sige store f til b minus store f til a. Dette erstatter vi med vores nuværende udtryk og ganger vores konstant c på begge led. C gange store f til b minus c gange store f til a. Altså har vi sat den øvre grænse b ind på x's plads i første led, og efterfølgende sat den nedre grænse a ind på x's plads i det andet led. Næste skridt er at reducere udtrykket. Vi ved, at når det samme konstante led ganges på begge led, kan denne konstant trækkes uden for parentesen. Således. Endvidere skal vi for at reducere udtrykket hæve parenteserne. Og da højre parentes er en negativ parentes, vil store f af a blive negativ, samtidig med at store f af b vil fortsat blive positiv, da det er en positiv parentes. Da det er den samme konstant, der skal ganges på de to led, vil de igen blive sat ind i en parentes. Nu hedder vores udtryk lige pludselig c gange parentes f store f af b minus store f af a parentes slut. Dette kan vi genkende fra vores definition på det bestemte integrale, hvor store f til b minus store f til a er det samme som at sige det bestemte integrale med øvre grænse b og nedre grænse a til f af x dx. Derfor kan vi erstatte dette i vores udtryk
og sætte c uden for det bestemte integrale. C gange det bestemte integrale med øvre grænse b og nedre grænse a af fx dx. Hermed har vi nu bevist sætningen for konstantfaktorreglen, som hedder det bestemte integrale med øvre grænse b og nedre grænse a af c gange f af x dx er lig med c gange det bestemte integrale med øvre grænse b og nedre grænse a af fx dx.